vildeste, jeg nogensinde har prøvet det der. Crazy! Jeg hedder Signe og bor i Løkken, og til daglig der arbejder jeg med Race for Oceans, der sætter fokus på verdensmål nummer 14, liv i havet. Og jeg er i gang med min første sæson som issvømmer. Jeg startede med babysvømning, så jeg kunne faktisk svømme, inden jeg kunne gå. Og jeg har været på landsholdet i svømning fra jeg var 11 til jeg var 14 år, ungdomsjuniorlandshold. Og siden har jeg været på landsholdet i militær femkamp og været kampsvømning i militæret. Og så har jeg været forbi triathlonlandsholdet også, hvor jeg har lavet en del åbenwatersvømning. Og i mange år har jeg så efterfølgende vinterbadet og koblet det på det sport, jeg ellers har lavet. Men sidste år, der deltog jeg så i en event i Aalborg, i en vinterbadeklub der, hvor man skulle svømme 15 meter fra den ene sti til den anden sti. Og det var ligesom første gang, jeg stiftede bekendtskab med issvømning. Og også første gang, hvor jeg ligesom fik hovedet under vand. Det har jeg ikke haft tidligere i det kolde vand. Så da jeg ligesom prøvede at issvømme for første gang i december måned sidste år, der kunne jeg bare mærke, at der blev antændt noget i kroppen, som der egentlig bare gjorde, at jeg ville have mere af det. Og så deltog jeg i DM i januar måned her i år, og kom videre med til VM i Estland. Og jeg er jo bare ekstremt meget konkurrencemenneske. Så selvom det sociale også betyder rigtig meget for mig, og det fællesskab der er, så er jeg også meget styret af det konkurrenceelement, som der ligger. Og det her med at kunne se, hvad det er, man som menneske kan drive sin krop til inden for sikre rammer. I marts måned, da jeg var til VM, der deltog jeg i 9 discipliner og vandt medalje i alle 9. Og faktisk også en verdensrekord i min aldersgruppe. Et par måneder efter, der blev jeg gjort opmærksom på, at der skulle afholdes World Cup i winterswimming i Argentina. Og det var simpelthen første gang, Argentina fik muligheden for det. Det skulle afholdes nede i den nordlige del af Patagonia i Argentina, i en gletsjersø, som man normalt ikke lige kan komme til. Og er en del af en større nationalpark. Så da Nadja og hendes mor Lili, de spurgte, om jeg ville med, så var det simpelthen en mulighed, som jeg ikke kunne sige nej til. Kom så, Nadja! Jeg hedder Nadja, jeg er 37 år. Jeg svømmer i svømning. Det er Guinness rekordbog. Jeg er i den. Hurtigste par for at svømme 1 kilometer. Ja. Er du glad for det? Ja, jeg er meget stolt. Ja, så nu er der jo 3 uger til vi tager afsted til Argentina. Og træningen for mig her har været, fordi jeg jo bor i Løkken, har jo været havtræning. Så at svømme her i havet. Og vi har haft rigtig mange gode svømmedage heroppe, fordi der har været fralandsvind, altså østenvind. Vandtemperaturen har ligget sådan mellem 17-20 grader her den sidste måneds tid. Og det er selvfølgelig klart, at vi skal svømme i en gletsjersø, hvor det forventet vil være relativt fladt, afhængig af hvor meget vind der lige vil være. Så det er jo klart en styrke, at jeg har kunnet træne i åben vand her, altså åben hav, hvor der er også nogle bølger, der udfordrer en, og der kan være lidt strøm en gang imellem. Så det der med, at jeg har ikke kunnet træne i den kulde, jeg skal ned til,
Men jeg har kunne lave lidt koldvands kuldetolerance-træning derhjemme, hvor jeg har taget nogle store isblokke og puttet ned i mit badekar, så ligesom få sat en boblefunktion på, og så føles det jo ligesom, at det er vandet, der sådan rører en, som hvis man lå og svømmede issvømning, ikke? Så der har jeg kunne ligge sådan 20 minutter i de der 10 grader der, og ligesom fået præcis den samme følelse, man får i kroppen, som når man har ligget og svømmet et par 100 meter i vand, der er lige et par grader. Så det har været den træning, jeg ligesom har kunne lave. Og så har jeg selvfølgelig koblet det med styrketræning og løbetræning også. Ja, selvfølgelig skal du svømme. Det er jo, du slipper simpelthen ikke. Lige præcis dig, du slipper ikke. Jo, jeg springer. Er det koldt, Nadia? Nej. Jeg kan en hat på jo. Nej. Handsker eller? Jeg hedder Lilith, og jeg er mor til Nadia Joy, som er issvømmer og lidt udviklingshæmmet med Prader-Willi-syndrom. Og det forhindrer hende ikke i at svømme. Det er hun faktisk god til. Nadia, hun er født med et handicap, der hedder Prader-Willi-syndrom. Bevirker jo, at man er mere eller mindre udviklingshæmmet. Og man har svagere muskler. Og ikke så god i skolen. Nadia gik i hjælpeklasse. Men det har hjulpet Nadia, at fra hun fik diagnosen der som knap 4-årig, der begyndte hun på en masse svømning og gymnastik, og vi fik en handicap-tandem, vi cyklede ture, og vi gjorde meget for, at hun fik motion. Og det tror vi så på, eller jeg tror på, at det er derfor, hun hører til en af de lidt bedre intellektuelt også. Og så var det jo så, hun kom ind i det der svømmeløb, hvor man skulle træne 4 gange om ugen, og det var med andre udviklingshæmmede svømmer. Og det har hun meget fornøjelse af, at hun blev rigtig, rigtig dygtig. Det var sådan, landstræneren udtalte, han har aldrig set større talent end Nadia. Og det er jo dejligt. Hvornår det var, vi skulle svømme? Jamen, vi skulle svømme. Der er 2,5 time til, cirka. Ja. Så har jeg lige lidt tid til at forberede sig, ikke? Jo. Det er en nationalpark, vi skal svømme i, og det er der nogle hensyn, man skal tage. Blandt andet så skal man desinficere sit badetøj og badehætte og briller, og de ting, man har tænkt sig at tage på ned i gletsjervandet her. Og så er det jo bare en helt unik lokation, altså jeg har aldrig oplevet noget lignende. Så det er noget helt andet, ikke? Altså det er jo en open water svømning, man egentlig skal lave. Der er jo ikke lagt nogen bane ud, som man kan svømme på, eller afsætning eller noget, ikke? Så det starter med, at man kommer i vandet, der ikke, hvor der ligger sten, man også skal tage hensyn til, og der er hjælper, der følger en ud, og så kan man svømme efter de her orange bøjer, der er lagt ud. Så lige præcis med den her World Cup, der skulle man være omstillingsparat, og være sådan ret rummelig, fordi der var ikke sådan helt den samme informationsflow, som vi måske er vant til fra danske events. Og så var der noget kaotisk, de talte jo stort set kun spansk. Og jeg er i forvejen ikke ret god til sprog, så spansk skulle jeg da slet ikke finde ud af. Så
Man må jo bare se der og vente på, at der var nogen, der kunne sige noget, man kunne forstå. De var søde, men jeg kan ikke forstå, hvad de siger. Nadia Joy. Pero, ¿y por qué lo estoy viendo acá de nuevo? Yes. Umbrits, yeah. I swim with the ladies. Con mucho esfuerzo, con sponsors que nos acompañan, pero que hay cosas que no podemos manejar. Jeg har jo 6 discipliner, jeg skal igennem, og det er fra 25 meter så op til 500 meter. Og der, hvor jeg har størst forventninger i forhold til medalje, det er i hvert fald 200 meter brystsvømning, som jeg også er verdensmester i og har verdensrekord i min aldersgruppe. Og i dag der skal vi så svømme 200 meter crawl og 200 meter bryst. Så cirka, hvad er vi omkring 5 i hvert heat, ikke? Godt, så er vi i gang. Okay, der fik man lige, der skal altså bare spurtes fra start af, så man får en ordentlig test. Det var simpelthen umuligt at komme forbi hende. Jeg var lige ved at knække ind i en bøjte, og så det. Jeg så det godt. Jeg sagde, Fine, hvad laver du? Jeg er 200 meter brystsvømning. Det er jo bare kongeforhold, det er helt vildt. Godt nok flot. Ja, så taktikken den er faktisk at spurte fra start, få en front lead position, og så slipper man for det der med at vælte rundt i de der bøjer der bagefter. Og så kører vi bare hjem på råstyrke. Du var faktisk på højde. Nå, planen virkede. Så i dag skal vi i gang med 500 meter. Men der er jo sket noget siden i går. og det er, der er kommet isbjerge ind i området, hvor banen skal etableres. Der ligger blandt andet et isbjerg, der lige bagved mig, der er jo vel 50 meter langt. Nok noget af det mest rå, jeg nogensinde har prøvet det her. Så ja, det bliver bare vildt. Jamen, jeg er bare sådan en god gammeldags nervøs, ikke? Jeg føler, at jeg skal tisse hele tiden, når jeg er tør i munden, og ja, altså det... Empiezan a acercarse a plataforma las chicas de la serie 6. Hvad skulle jeg med at sige? Men altså, grunden til, at jeg er nervøs, det er jo, fordi jeg er bange for at komme til at svømme for hurtigt. Altså simpelthen lægge for hårdt ud, og så ikke kan... Måske hvis man ikke så kan gennemføre. Så min strategi er jo helt klart at tage det meget stille og roligt helt fra start af. Og så få en rigtig god oplevelse også, fordi det her det er sådan noget, man nok kun kommer til at opleve én gang i ens liv. Vamos, Yami. Så selvom der er en konkurrence,
Så er det ligesom helhedsoplevelsen, der er styrende her. Det så mega godt ud. Det var godt en vild oplevelse. Det var godt svømme. Det er koldt. Fuck, det er hurtigt. Jeg har lavet det? Ja, jeg har lavet det. Det er en ny rekord. Jeg har lavet også en ny pararekord. Kæmpe pararekord. Så godt, Nadia. Nu skal jeg så op i saunaen. Jeg føles bare med dig. Oh, crazy! Wow, it's amazing. I looked at the ice crack and it's like so surrealistic. Welcome to our national park. It's amazing. Really, Thank you so place. much. Llega, que llega, sí señores. I just saw someone, and like, there's like nowhere else would you see someone gradually having to push an iceberg out of the way while somebody's coming. It's like totally unreal. Ej, det var godt nok... det er nok det vildeste, jeg nogensinde har prøvet, det der. Shit, mand. Jeg ved ikke engang, hvad mit kort derhenne. Har du set mit kort? Nadia, hun deltager gerne i samtlige løb, der er fra 25 til 1000 meter. Tilmelder hun sig altid. De korte distancer, der har hun ikke en chance, fordi der har hun ikke nået at komme op i hastighed. Nadia er langdistanceløb, eller svømmer. Så den dag, det så blev 500 meter, det var en stor dag for moren og for Nadia selv også. Fordi allerede, der var 2 runder af 250 meter, og allerede på den første runde førte hun an med 200 meter, og det bevarede hun til slut på de 500 meter, hvor hun kom ind med stort set alene, og undrede sig over, hvor de andre svømmere de var henne. Så det var jo stort. Så. Ja, det er bare lidt forvirrende. Bravo! Para récord. Yes. Así que la emoción. Al igual que finaliza estos 500 metros. Så jeg svømmede 2 ud af 3 nu, og mangler nu 25 meter butterfly. Og det er en af dem der, hvor der kun skal være 1 vejrtræk. Så vi er jo et sted, hvor det er rimelig levende, fordi glacieren herovre, den har jo så kælvet 2 gange inden for de sidste 2 timer.
Så der lyder bare sådan nogle høje brag derovre fra, som om der er sprunget et eller andet i luften. Så sådan, folks opmærksomhed, folk de retter lige hovedet derover. Det er jo ikke fordi, der kommer en bølge på 5 meter herover, men det er jo vildt fascinerende, at man har muligheden for at kan være i det her område her, og så afholde sådan en event. Og bankede bare direkte ind i ham. Så det var ham manden, der ligger derude, hvor man kommer i mål. Jeg troede, at det var ham, man skulle svømme til. Det er jo frontalt. Men det er faktisk lidt i tvivl om, det var. Ved du det? Altså, jeg ved ikke, hvad du rører i hvert fald bare direkte ind i ham. Man kunne da også række. Hvordan så? I love you! So sorry. Sorry. It was me. No. Okay. Okay. Oh. Altså, at være med på sådan nogle ture her, der er et fantastisk sammenhold mellem svømmer og pårørende, og altså hvem der er med på de der ture. Og alle er glade for hinanden, og vi kom faktisk med, fordi vi lokkede Signe til at tage med på turen, fordi vi ikke selv kunne magte at rejse. Og det blev det jo noget fantastisk ud af også. Et godt venskab. Og den yngste svømmer var jo 18 år, og den ældste, tror jeg, op tæt på de 80, der svømmer issvømning. Det er jo helt exceptionelt. Det er fascinerende. Og alle hæpper på alle. Der er ikke nogen sure miner. Så de 6 discipliner, jeg deltog i, fik jeg jo medalje i det hele i min aldersgruppe. Men jeg må sige, at i forhold til det her World Cup, der har det godt nok været det her internationale vandelskende, kolde vandelskende fællesskab, som der har været den vildeste oplevelse. Og folk er jo enormt hjælpsomme, og der er bare meget nemt til grin. På trods af, at man jo kommer fra 13 forskellige lande af. Og det har jo været fuldstændig magisk at få lov til at have den her oplevelse sammen med Nadja. Jo, fordi vi er også så forskellige, som vi er, men alligevel så er vi jo så ens, når vi står her på den her stenstrand i kulden og skal på vej ud i det her kolde vand. Så det, at vi sådan er sammen om den her oplevelse her, det er noget, som der vil stå. Det er noget, jeg kommer til at huske resten af mit liv. Når vi er i vandet, så er vi jo ens. Altså,